Giv mig den karklud. Hvor er Sten henne? Hvad du laver? Karkluden, giv mig den. For helvede da. Bare vrid den, Alexander. Bare vrid den over i en røg og kasse. Du har dog lige godt til. Giv mig! Pas nu på, der ikke er nogen, der begynder at grave. Jeg trøster jer ikke. Giv mig den karklud. Var det ikke nemmere bare at slippe på den? Jeg sætter mig ovenpå dig, og så tager jeg den. Nej! Trine tager Aldrig har den været så stor, den der karklud. mig.